Vi kender spørgsmålene. Vi kender stereotyperne. Vi har hørt det hele. Men vi ved også, hvem vi er. Mødre, fædre, læger, kunstnere, sportsfolk, skorstensfejere, oprørere og fritænkere. Borgere fra over 180 nationer står sammen om et fælles mål. Om at gøre livet bedre. For alle mennesker. Alle trosretninger og alle kulturer. Og hvis nogen ikke kan lide det, surt. Det handler ikke kun om, hvad man tror på. Det handler om, hvad man står for. Vi står for barmhjertighed. For tolerance. For sandhed. For menneskelighed. Og vi står for dig. Uanset hvad du står overfor, er vi med dig. Og vores hjælp er din.